Børnene de siger, vi skal ikke ud og se haver. Men jeg vil så sige, når de kommer her, så er det altså dem, der springer rundt på alle stenene. Det er helt klart ikke kun haver. Det var det i starten, men vi har lavet det om til at være et udflugtsmål for hele familien. Fem forskellige slags haver i én have.